Noget af det, der kan hjælpe på motivationen til at fortsætte som løber, det er at deltage i et arrangement som det her. I dag der er vi ved Koldingløbet, et motionsløb, hvor rigtig mange mennesker er samlet om lige præcis det samme og løbe sig en tur. Men inden selve starten går, så lad os lige se, hvordan man egentlig melder sig til sådan en motionsløb. Og som så meget andet, så er det på internettet sådan noget her, det foregår. Det er her, man melder sig til. I dag skal vi jo tilmelde os Koldingløbet. Vi søger på Google, vi finder hjemmesiden. Her melder vi os til løbet. Jeg vælger ruten på 3,9 km. Nu er jeg tilmeldt, og så må jeg hellere se at komme i gang med træningen. Så er det nu, vi skal løbe motionsløb. Sørg for at komme hjemmefra en god time før. Og inden jeg kørte hjemmefra, der fik jeg et rigtig godt morgenmåltid. Et, som Connie havde anbefalet. Connie, om 3 timer, så skal jeg løbe Koldingløbet 4 km. Hvad skal jeg her spise til morgenmad? Du skal have noget god morgenmad, som giver dig en rigtig god energi, så du kommer godt igennem løbet. Hvad er det? Det kunne være, at du valgte at få noget havregryn, som gør, at du bliver mæt i længere tid. Og så skal du have noget protein på, som du har brug for, når du kommer ud og løbe. Det er så et mælkeprodukt? Det er et mælkeprodukt, ja. Og så skal du have nogle kostfiber, som også gør, at du er mæt i lang tid. Det kunne være noget rugbrød her, som vi også lige drysser ovenpå. Og så er det også vigtigt, at du får noget af det sunde fedt. Og til det her morgenmåltid, det kunne være, at der kommer et par mandler på. Og sidst men ikke mindst er det vigtigt at få noget frugtsukker også. Og det kunne være, at der kommer nogle frosne brumbær ovenpå eventuelt slutter af med. Så er jeg klar til at løbe en små 4 km? Så er du i hvert fald klar til at løbe små 4 km, uden at du har alt for meget mad i maven. Når vi ankommer til motionsløbsområdet, så er det første, vi skal gøre, det er at få udleveret vores startnummer. Jeg kender mit nummer fra internettet, men der er også tavler, hvor man så kan finde sit nummer. 41 38, det er mig, og nu vil jeg få det udleveret. Hej, jeg skal have mit nummer. Det er 41 38. 41 38, det var lige mig. Er der nogen sikkerhedsnåle eller noget? Ja, derovre. Godt, tak. Så har jeg fået mit nummer udleveret. Vi melder os til via internettet. Men her bag mig er der faktisk nogen, der melder sig til på selve dagen. Det kan lade sig gøre ved nogle enkelte løb, men det er nu rart at være ude i god tid. Og en ting, der er vigtigt, det er at komme på toilet inden konkurrencen, så man kan koncentrere sig om selve løbet. Så er der gang i opvarmningen bag ved os. Det er meget vigtigt at varme ordentligt op, når man har set motionsløb. Nogle gange er der fælles opvarmning som her, men om du vælger selv at løbe lidt rundt og varme op bagved, det er sådan set lidt ligegyldigt. Men det er vigtigt at varme op, så vi undgår skader, og du får en god tid. Sådan. Kan I have en fantastisk løbetur? Over 2.000 løbere har meldt sig til Koldingløbet. Der er 3 forskellige distancer. Her er det 5 km løberne, der venter på startskuddet. Men hvorfor dog melde sig til et løb? Fordi det er dejligt, og fordi det er sundt, og fordi vi er sådan et team, vi er et firma, hvor vi alle løber. Men kunne du ikke bare løbe derhjemme? Hvorfor skal du være med til et motionsløb? Nej, fordi vi er alle sammen lidt konkurrencemennesker. Ikke? Hvor langt skal du løbe? 5 kilometer. Hvordan kommer det til at gå? Jeg tror, det kommer til at gå godt. Så er vi ved at være klar til starten. Folk er varmet op, og vi skal afsted på de her 3,9 km. En ting, der er vigtigt, det er at sørge for at tage det lidt stille og roligt i starten. Ikke noget med at zigzag og spurte for at komme forbi nogen. Det tager utrolig meget energi. Den energi skal vi bruge til sidst. Så vi gemmer krudtet til sidst og tager det lidt stille og roligt de første 500 meter. Så kom de afsted. Det er Kolding Orienteringsklub og Kolding KFUM Atletik og Motion, der arrangerer løbet. Og de penge, der kommer ind, er vigtige for klubberne. Vi har været heldige. Det her arrangement har en vare kan sælge, der er synlige, og det skaber et overskud til vores ungdomsafdelinger, som vi er rigtig glade for og er meget taknemmelige for. Det er det, der er med til at udvikle de 2 idrætsklubber i dag. Så Koldingløbet, det er også næste år? Det er helt sikkert næste år. I er velkommen alle sammen. Stemningen er fin, og der er god fart på. Men er det nu sundt, det her? Motionsløb er egentlig sundt, hvis man har den rigtige træning op til det. Det, der sker, når man sætter sig et mål, og specielt i forbindelse med motionsløb, det er jo, at man får et mål at træne op mod. Det vil sige, at man er lidt bedre til at holde sin motivation frem mod det. De fleste motionsløb, de har jo et vist tidspunkt, hvor man skal gøre det på, og det vil sige, at man har en deadline for sin træning. Normalt så har vi i vores hverdag, at tingene de koncentrerer sig enten om vores arbejde eller vores familieliv, og så glemmer man nogle gange lidt sig selv. Og så kan et motionsløb faktisk være der, hvor du får lov til at køre efter din egen plan. Du skal have noget motivation, du skal lave et mål, og overlæggeren har du selv bestemt. Og overlæggeren skal ligge, så der faktisk er en udfordring i det, fordi så når man gennemfører det, så har man den der, yes, jeg gjorde det, og det er super, super sundt for os. Snart dukker de først op ved målområdet. Ved dette løb registreres tiden med en stregkodelæsning, og løberen kan senere se tiden på nettet og printe sig et diplom. Der findes andre målemetoder. Det skifter fra løb til løb. Så, flot løbet!
Så det bedste, der sker, når man løber motionsløb, det er, når man krydser målstregen. Så føler man sig simpelthen som en vinder, om man kom først, eller man kom som en af de sidste. Men det er jo nemt nok at finde et motionsløb til lige præcis dig. Der findes motionsløb i mange forskellige niveauer, så det er bare at komme ud på nettet og kigge efter dem. Og så er det blevet tid til en gadget. Gel. Hvad er det for noget? Højkoncentreret sukkerblanding blandet med væske, så man kan tage den rent, uden at skulle tænke på at drikke samtidig med. Hvad gør den? Den går ind og genopretter din sukkerbalance. Undgår, at du går sukkerkold simpelthen. Det vil sige, hvad skal jeg bruge det til som løber? Hvis jeg nu løber 5 km, er det sådan noget, jeg kan bruge? Nej, der kan man godt spise sig op inden, så man egentlig er dækket under løbet. Det er, når man kommer ud på de længere distancer, man har brug for ekstra sukker. Så fik vi Koldingløbet vel overstået. Næste gang så vil vi kigge på halvmaratonen og hvordan vi gennemfører sådan et halvmaraton. Så ser vi også lige om den her energigel, om det er noget, der dur. Men indtil da, have en rigtig god løbetur.